Det, der er fordelen ved det biobaserede, er jo, at vi har den her klimaproblematik. Vi udleder alt for meget CO2 i verden, blandt andre ting. Og det, som de her materialer gør, det er, at fordi de er af groede ting, så har de indlejret en masse CO2 via fotosyntesen. Og det kan vi så putte ind i vores bygning. Så vi låser en masse CO2 ind i bygningen, i stedet for at have en meget, meget tung produktion af ting, der udelukkende udleder CO2. Altså sådan internationalt er de noget længere fremme lige med den her dagsorden. Og i Frankrig står der 9-etagers bygninger i Paris, i Hempcrete. De bygger 12 etager i Cape Town i Sydafrika. Hvis jeg skal ud og sælge det her til mine kunder, hvorfor skal de vælge det? Det, der ligesom er det åbenlyse og store ting, det er, at vi skal gøre noget for det CO2-aftryk, vi har på verdensplan. Byggeri står for sindssygt meget af det. Det er en ting. En anden ting er, at man får nogle materialer, som er forbundet med meget lidt forbrug af kemi og ingen kemi. Ingen uønsket kemi. Så man får noget indeklima, som også er sundt og godt. Så det er også et spørgsmål om sundhed og indeklima for folk.